Hvor ofte har du set en Disney-film og tænkt, hey, hvad laver Scar for Løvenes Konge i Hercules? Hvis du er lidt af en Disney-fan, så har du helt sikkert opdaget, at Disney elsker at gemme små easter eggs i deres animationsfilm. Vi har endnu engang samlet 10 styks, men inden vi kommer i gang, så husk lige at ramme den like-knap og abonner på kanalen her for at hjælpe os. Og så husk lige at tjekke vores merch ud, og lad os så komme i gang med denne liste over 10 easter eggs i Disney-film del 2. I den allerførste scene i den sindssygt indtjenende film Biler fra 2006 møder vi hovedpersonen Lynet McQueen, der gør sig klar til et race. Og allerede i den første scene har Disney altså placeret et easter egg, fordi dæk, der sidder på den røde racerbil, er nemlig af mærket Lightyear. Og det er altså en reference til Buzz Lightyear fra Toy Story. Men ikke nok på det, så står der faktisk også sektor 4 Gamma Quad, som er det sted, som den populære Space Ranger kommer fra. I Junglebogen fra 1967 gør tigeren Shere Khan sig klar til at hoppe på et bytte, men bliver afbrudt af den larmende elefantpatrulje, der marcherer gennem junglen. Men det er ikke hvilket som helst bytte, som tigeren forsøger at spise til morgenmad. Det er nemlig Bambis mor. I en af Disneys nyeste film, Luca, besøger det nysgerrige sømonster sin veninde Julia i menneskeverdenen. Julia er lidt af et rodehoved, og ud over gulvet i hendes værelse kan man se en masse bøger og legetøj. Hvis man kigger rigtig godt efter, så kan man se Anders And som en tøjbamse ligge på gulvet blandt det andet legetøj. I en af de sidste scener i filmen Monsters Inc. fra 2001 skal superskræmmemonstret Sully tage afsked med pigen Boo. De er på Boos værelse, og her er Boo så ekstatisk over at vise Sully alle sine ting, så hun giver ham alt sit yndlingslegetøj. Og her får Sully altså både overrakt Jessie fra Toy Story 2, Nemo fra Find Nemo og Luxobolden, der nærmest er blevet Pixars varemærke. I skal ikke spørge mig, hvorfor nogen har undersøgt den her del af filmen så nøje, at man kan se, hvilken type undertøj Linguini fra Ratatouille har på. Men der er altså nogen, der har gjort, og her gemmer sig et easter egg. Fordi i en scene, hvor Linguini skal gemme sin lille rotteven Remy, åbner han bukserne, og her kan man altså se superhelte-logoet for de utrolige på hans underbukser. Anna og Elsa fra Frost elsker chokolade, og under prinsesse Annas sang Jeg har ventet alt for længe, der fylder hun sit ansigt med chokolade. Og den chokolade, hun spiser, er chokolade fra arcadespillet Sugar Rush i Wreck-It Ralph. I Mesterdetektiven Basil Mus fra 1986 er titelkarakteren Basil og hans slæng på sporet af en stor forbryder. De følger sporene til en legetøjsforretning fyldt med legetøj, og her sidder Disneys mest kendte elefant Dumbo i legetøjsform og blæser bobler. Da Tarzan skal introducere Jane og hendes far, professor Archimedes, Coop Porter fra sin gorillafamilie i Tarzan fra 1999, der vender gorillaerne professoren på hovedet, og ud af hans lommer, der falder blandt andet en flaske, en kuglepind og en lille tøjbamse. Men det er ikke en hvilken som helst tøjbamse, det er nemlig Mulans hund Lillebror fra filmen Mulan. I Løvenes Konge fra 1994, der vender Simba tilbage til kongesletten for at konfrontere sin onkel med mordet på sin far. Scar kigger op og peger på alle hyænerne, der sidder fordelt ud på klippen. Og her er der altså en hund, der er gået forkert i byen. For hvis du ser virkelig godt efter, kan du nemlig se Scott fra Lady og Vagabunden sidde iblandt hyænerne. Inden vi kommer til førstepladsen, så husk lige at like og abonnere på kanalen, så vi kan lave endnu flere videoer. Og skriv lige ned i kommentarfeltet, hvilket easter egg fra en Disney-film, der er din favorit. Og ja, lad os så komme videre til førstepladsen. I Vaiana fra 2016 under Mauis sang Selv Tak, bruger Maui sin halvgudsmagi til at tage Vaiana ind i en flad 2D-verden, hvor farverige havdyr svømmer hen over skærmen. Og hvis du kigger rigtig godt efter, så kan du se den lille havfrues fiskeven Tumle svømme iblandt alle fiskene. Husk at tjekke de andre videoer ud, og tak for at se med. Søs!